Dagene bliver længere, græsset grønnere og humøret stiger. Foråret står for døren, og det betyder amoriner i luften. Kemien i vores hjerner får os nemlig til at reagere på årstidernes skifte. Selvom de mest sejlivede snedriver ikke er tøet helt væk endnu, har foråret alligevel meldt sin ankomst med fuglekvidren, duften af nyslået græs, flere lyse timer og temperaturer på den rigtige side af frysepunktet. Og med forår kommer også forelskelse, siger myten i hvert fald. Når foråret kommer nyt liv. De første solstråler puster liv i bladene på træerne, fuglene i trætoppene og ikke mindst i os selv. Og måske har du allerede mærket en boblende forårsforelskelse i maven. Set på din ægtefælle på en ny måde, eller måske mærker du en større lyst til at lede efter en kæreste. Du har sikkert hørt om forårsforelskelse, men hvorfor er det egentlig, at du bliver særlig forelsket i foråret? Når det bliver forår, så springer alle blomster og planter ud, og det er ligesom om, der kommer et helt nyt liv udenfor. Men det samme sker faktisk også inde i dig. Du får pludselig mere overskud, fordi det ikke er så koldt og mørkt udenfor, og det hjælper altså også på dit humør. Og så får du en glæde inde i dig selv, som gør, at du lettere bliver forelsket. Og heldigvis sker der også det, at fyrene ser din charme og også lettere bliver forelsket. Og så er det altså også bare sjovere at være forelsket i foråret, fordi solen begynder at varme, så du ikke går rundt som en frossen pind med en læse, der løber og alt for røde kinder. Samtidig kan du også smide lidt af det varme vintertøj og i stedet hoppe i noget fint forårstøj. Og det i sig selv gør det altså meget lettere at charmere drengene. Det grønne får din hjerne til at slappe af. Udtrykket grønt er godt for hjernen. Har du måske nogensinde set en kanin med briller, taler faktisk meget mere sandt, end hvad vi egentlig har gået og troet. Forskning viser, at hjernen har godt af det grønne. Specielt trætte hjerner, der mangler at hvile. En god tur i skoven, parken eller bare sidde på en bænk og betragte de grønne blade, kan få hjernen til at slappe af. Typisk om vinteren oplever den moderne hjerne ofte hjernetræthed. Det skyldes den moderne storbyverden i dagligdagen. Har man hjernetræthed, bliver man typisk nemt distraheret, og man har sværere ved at koncentrere sig, og man glemmer nemmere. En gåtur i det grønne hjælper på din hjernetræthed, fordi de grønne planter ikke kræver en særlig form for opmærksomhed. Undersøgelser har bevist, at folk, der bor tæt ved grønne områder, har mindre stresshormoner end de folk, der bor i storbyerne. Selvfølgelig beskæftiger det hjernen, når vi går en tur i skoven, men det er ikke i samme grad, som hvis du går gennem gaderne. For de fleste er foråret en dejlig ting, da der er sol, varme temperaturer og glade mennesker. Men det er desværre også den tid, hvor der bliver begået flest selvmord. Der er mange, der tror, at det er om vinteren, at de fleste selvmord foregår. Grunden til, at de fleste selvmord sker om foråret, er, at når man har en depression eller er socialt isoleret, så er de mørke måneder rigtig gode at gemme sig i. Men når der så bliver lysere, er der ikke så meget at gemme sig i længere.